bedste klip, det her. Bagfra! Forfra! Slow down. There's nothing to get you. You can always turn it around. Oh, I shouldn't have met you. I only let you down. All night in your bedroom, my thoughts were thinking loud. Oh, I shouldn't have met you. Shouldn't have let you. Slow down. There's nothing to get you. You can always turn it around. Oh, I shouldn't have met you. I only let you down. All night in your bedroom. Ikigai er et japansk begreb, der oversættes til en grund til at være. At finde glæde, formål og give mening i livet ved at følge aktiviteter, der samler ens passion, mission og profession. Vores Ikigai er den magi, som er opstået på mountainbike, bag kameraet og vigtigst sammen. Efteråret viser os, at skønhed findes i at give slip. Bladene er som flammer i smukke orange nuancer. De daler til jords, efterlader træerne nøgne og ender som muld i skovbunden og på vores spor. Naturens cyklus i sin smukkeste form. Det fede ved mountainbiking er helt klart fællesskabet. Du får nærmest ikke lov til at cykle rundt alene. Der er altid nogen, som vil med ud og køre. Og det er sådan set lige meget, hvilket niveau du er på. Folk nyder det at være sammen ude i naturen og cykle sammen. Jeg tror, noget af det, der har overrasket mig allermest med mountainbike, det er, at man som voksen kan få så mange nye veninder, venner og bekendtskaber. Jeg har altid haft lyst til at prøve nye ting og kaste mig ud af noget, men jeg har ikke rigtig haft så mange veninder, der har ville det samme som mig. Så da jeg kastede mig ud i mountainbike, så var det sådan en enorm lykkerus ret hurtigt at møde så mange imødekommende mennesker, som jeg også ret hurtigt er blevet veninder med. Og det er nogle af de mennesker, jeg måske bruger mest tid med i dag, fordi vi er sammen. Vi er sammen i et aktivt fællesskab, og vi er sammen om en fælles interesse. Mange af os voksne, vi glemmer jo simpelthen, at vi også skal ud og lege. Vi skal også have det sjovt, og vi skal bevæge os uden det større formål. Og det er det, mountainbiken kan. Vi kan komme ud, vi kan udfordre os selv, vi kan prøve noget nyt. Vi kan også prøve noget, vi måske tror, vi ikke kan, og så overvinde noget frygt. Men at komme ud og grine og have det sjovt og lege, det er bare fedt. For mig har mountainbike nok altid været frihed. Det er jo en blanding af træning og at komme ud i naturen, men det har også været et lidt et fristed for mig. Jeg startede egentlig min hvad kan man sige, interesse for cykling med at køre landevejscykling og kørte rigtig mange landevejsløb på et meget højt plan.
Og der var mountainbike, det var sådan i vintersæsonen, når man egentlig havde off-season, så kunne man for at holde sig i form tage ud og hygge sig i skoven i stedet. Og så galt det ikke om at være den hurtigste eller køre nogle bestemte intervaller eller et eller andet. Der er ingen tvivl om, at skridtet fra mountainbike i gamle dage og mountainbike nu, er der jo masser af ting, der har ændret sig. Jeg synes også, mindsetet omkring, hvordan man skal være den rigtige mountainbiker, har ændret sig. På den ene side er der jo stadigvæk rigtig mange, der kører Strava-tider og skal køre hurtigt i stramt tøj, men der er også blevet meget mere plads til, at man kan være god til at cykle på nogle forskellige niveauer. Og det handler lige så meget om at komme ud og have en naturoplevelse og måske øve sin teknik og sit flow, som det er egentlig at måske skulle køre hurtigt eller blive bedre hele tiden. Med mountainbike, der får man jo en unik mulighed for at få nogle naturoplevelser sammen, men man får også et fællesskab. Som mountainbiker hilser man jo på alle, man møder ude i skoven. Og møder du nogen, der står og kigger på en feature eller en forhindring og tænker, hvordan skal vi gøre det? Så er det jo helt naturligt, i hvert fald for mig, at man spørger, skal jeg hjælpe mig med, hvordan du kommer hen over det der, eller lignende. Og især i downhill mountainbike-miljøet, som også er meget lignende herhjemme, er der en enormt stærk kultur for, at man hjælper hinanden og viser, hvordan tingene skal gøres og udfordrer hinanden, men på en god måde, hvor man ligesom får rykket nogle grænser og lærer nogle nye ting. Mountainbike hjælper mig med at komme ud af en hektisk hverdag. At være ude i naturen er en stor kontrast til mit hektiske arbejdsliv i hjertet af København, hvor alt kører i højeste gear. Jeg har sådan en indre Duracell-kanin, der bare aldrig stopper. Og min hjerne er lidt som sådan en popcornmaskine, der bare popper med en masse nye idéer, som jeg ofte føler, jeg skal handle på. Det, der sker, når jeg kommer ud i naturen og ind i skoven, det er, at mit nervesystem falder helt til ro. Og det er fordi på mountainbiken skal jeg være fuldt fokuseret. Og det er uanset om jeg kører ind i et sving, over nogle sten eller over nogle våde rødder, så skal jeg være fuldt til stede i nuet. Og det har jeg virkelig brug for. Når vi er meget i naturen, så nedsætter det aktiviteten i det, der hedder amygdala, som er en lille kerne i vores hjerne. Amygdala er en del af vores nervesystem, og det er den, der er med til at koordinere eller regulere følelser og kropslige reaktioner. Når vi er i byer eller steder, hvor der foregår meget omkring os, så skal vi bruge enormt meget af vores kapacitet i hjernen på at udelukke stimuli. For mig der er mountainbike meditation i bevægelse. Når jeg er ude på sporet, så er jeg i flow. Jeg er til stede i nuet, og det er meditation for mig. For mig behøver meditation ikke være at skulle sidde stille på en pude og lukke alle tanker ude. Fordi det, der sker, når jeg kommer ud i skoven, det er, at der er så mange sanser, som helt automatisk taler til, at mit nervesystem falder til ro.
Men hele den meditative tilstand opstår også af, at jeg simpelthen får en følelse af at være i flow, fordi når jeg er her, så skal jeg ikke andet. Og alle de her sansindtryk, det påvirker nervesystemet, og det påvirker også, at der kommer ro på alle tankerne, og der kommer ro i kroppen. Så meditation, det kan man altså også på mountainbike. Det her med den spontane opmærksomhed, som er den lystfyldte opmærksomhed, det kan man meget tydeligt mærke, når vi cykler mountainbike, fordi det er meget lystfyldt, og vi gør det, vi får lyst til undervejs. Vi stopper for eksempel, fordi vi pludselig får øje på et eller andet, nogle fine blomster, eller en smuk udsigt, eller en flot lys i trækronerne. Eller Mountainbiking bliver ret hurtigt en del af ens livsstil. Og når man som dig og mig har cyklet rigtig mange år, så oplever man også nogle gange, at man skal starte forfra og reset. Det kan være, hvis man har været ude med en skade. Men det kan også være nogle gange det her med, at man har måske engageret sig en lille smule for meget, og lige pludselig er der nogle forventninger, der ikke stemmer overens. Og så er det vigtigt for mig at stoppe op og lige reset og genfinde mig selv. Og det gør jeg bedst, når det bare er mig og cyklen ude i naturen. Man fornyer sig, og man starter forfra. Ligesom årstiderne, sådan er det faktisk også med mountainbiking. Mørket er en skygge af lyset. Kun gennem mørket kan vi forstå lyset. Vinteren er rå. Vinteren kan være magisk, især når vi oplever, at vores egen skygge indhenter os bagfra. Jeg er vokset op med cykler. Som barn så cyklede jeg overalt. Til skole, til svømning, på eventyr. Ret tidligt, der lærte min far mig at passe på min cykel, fordi den var ikke bare et transportmiddel, den var måske nok mere en forlængelse af en selv. Og hvis cyklen sagde en lyd, eller der var noget, der føltes forkert, så lærte min far mig at undersøge det og fikse det. Nu som mountainbiker, så er det stadig de værdier, jeg bærer med mig. Og nogle gange kan det godt lidt føles som om min far er med mig, når jeg justerer, reparerer eller skifter dele. Der skal lidt ekstra omsorg til cyklen om vinteren. Det er der så selvfølgelig heldigvis også masser af tid til med de mange mørke timer. Det er selvfølgelig ikke alting, jeg kan lave selv. Jeg kan the basic stuff, så lader jeg de professionelle om resten. Og heldigvis så har jeg nogle af de bedste i Danmark i mit netværk. Så bliver cyklen sendt til dem, og så kan den få lidt ekstra kærlighed. Jeg går måske mere op i grej og cykelnørderi end de fleste. For mig handler det om, at ligesom jeg udvikler mig,
så skal min cykel også udvikle sig. Det kan være noget så simpelt som nye bremseklodser, finjustering af affjedring eller måske kortere pedalarm. Nogle gange, når man kommer hjem fra arbejde, og det er godt og trist udenfor, så kan det være svært at finde motivationen. Men når man så har en mountainbike-aftale og kommer afsted, så fortryder man det aldrig, når man så endelig kommer ud i skoven. En af de ting, der også er rigtig fed ved at komme ud og cykle året rundt, det er det der med at opleve årstidernes skiften. Det er altid en ny oplevelse at være derude. Både duftene og lydene og det, du ser omkring dig, er anderledes. Sporet kan føles anderledes. Man kommer også til at holde øje med alle de detaljer, der er i årstidernes skiften. At det er jo tit, vi lige stopper op og lige skal have et billede af anemonerne, når de kommer frem, eller svampene, når de kommer frem om efteråret. Så man oplever naturen meget tættere, og man får en mere tæt forbindelse med det her med at opleve årstidernes skiften, som er super lækker. Også selvom det regner nogle gange måske, eller man kommer hjem og er mudret, men så er det en del af oplevelsen også. Sådan lidt et æresmærke, hvor mudret er man blevet i dag. Følelsen af night ride for mig er, at man bliver indkapslet i en lille boble. Man har kun en enkelt lyskejle foran sig, og man kan ikke planlægge sin rute fremad. Når vi kører night ride, skal man stole mere på kroppen og på sine sanser, og det kan føles som om man kører i slow motion, og det kan sammenlignes med at køre i puder til halsen i Japan. Breathe out.
Komorebi. Dette japanske ord henviser til det helt særlige lys, der skinner igennem træernes blade. Der menes her et tæppe af lys, hvor solens skarpe stråler blødgøres og giver liv og farver. Anemonerne danner et tykt tæppe i skovbunden, og der er kriller i maven på os for at komme ud og blive fortryllet af foråret. Den følelse, jeg får af det perfekte mountainbikespor, det er en følelse af at være fuldstændig i flow. Det er at glemme alt, hvad der eksisterer rundt omkring mig og bare være til stede. Så det er et spor, hvor jeg kører rigtig meget nedad og kører i sving. Der skal ikke være så mange forhindringer, for jeg skal bare være til stede og køre afsted med cyklen. Så det er en følelse af at være her og nu. Det er en enorm følelse af glæde og en kæmpe følelse af frihed. Så skal jeg ikke andet end bare mærke min krop, som bare skriger, at det her det er bare simpelthen for fedt, og det er virkelig godt for mig. I'm not a joyride, a hit and run. I thought I loved you and you thought I was fun. I'm moving on down the road. Watch me as I go, watch me as I go. Should I look both ways before you cross me, baby? 'Cause I don't break my voice. I'm moving on. Watch me as I go. Shut up both ways before you cross me, baby, 'cause I don't break for boys. I'm moving on. For mig, det med flow, det handler også lidt om, at man skal hele tiden tænke fremad og tænke på de ting, man møder. Der er rigtig mange, der har en tendens til at efteranalysere på alt det, der man har gjort, som gik galt, og som man kunne have gjort bedre. Og så er man jo ikke i flow, og man er ikke forberedt på de ting, der kommer. Og det tager lidt glæden ud af den kørsel, man får, fordi man mister egentlig kontrollen, fordi man er fokuseret på det, der er sket, som man ikke kan ændre. Og for mig der er det perfekte flow, det er jo det, hvor man kun fokuserer på det, du møder, og det, du skal til. Jeg synes jo, at flow er meget et mindset, fordi det handler selvfølgelig om, at man får cyklen til at glide, som man vil, og man ligesom føler, at man næsten bliver i et med cyklen og det terræn, man kører i. Men jeg tror også rigtig tit, det handler om at lægge det bag sig, som er bag sig. Og hvis der er noget, der skrider ud eller smutter eller et eller andet, så skal man ikke blive ved med at hænge sig i, at der var et eller andet, der ikke gik, som man synes. Så er man videre, og så er det kun det spor, der kommer foran en, der tæller. For mig er det rigtig meget flow, det her med at kunne leve det, man kører lige nu. Fordi det er der, man opfordrer den der fornemmelse af, at man kontrollerer det, og man følger terrænet, og man ligesom går lidt i et med det spor, man nu kører. Der er ikke nogen tvivl om, at de gode dage, det er jo, hvor man bare kan mærke, at den sidder lige i skabet. Og det går lige som man synes, det skulle gå. Hvad skal der til, for at jeg klarer den næste udfordring? Hvis det så er for eksempel et hop, så er man jo nødt til at tænke frem, at har jeg den rigtige fart? Har jeg den rigtige balance til det afsæt, jeg skal have nu? Men det er for mig flow. De dage, hvor de sidder, så er det jo også bare, det er jo sådan en følelse af almægtighed på en eller anden måde. Og både af at være i kontrol, men også i at være i balance. Solen kender ikke det gode. Solen kender ikke det dårlige. Solen illuminerer og varmer alle ligeligt. Den, som finder sig selv, er som solen. For mig er mountainbike i høj grad også det fællesskab, jeg har med dem, jeg kører med.
Det er meget sjældent, jeg kører alene, fordi det er også det sociale. Vi har det virkelig sjovt. Vi griner rigtig meget. Vi leger enormt meget. Nogle gange kører vi det samme igen og igen, hvis det er det, der er sjovt. Det handler ikke om at køre hverken hurtigst eller bedst. Det er en fed måde at være sammen på, som er noget andet, end når man sitter sammen med venner, så handler det om at spise eller drikke drinks eller noget. For mig er mountainbike, det er frihed, det er livet, havde jeg nær sagt. Og så er det noget med sammenhold. For mig der er mountainbike meditation i bevægelse. Det er naturoplevelser, og så er det masser af sjov. Og snacks. Nej, det havde du sagt, jeg ikke må sige. Ikke nogen snacks. Tre, to, en, action! Bagfra! Bagfra! Forfra! Jeg bliver til. Vi er ude og rydde sporet. Hej. Igen. Ja, det er fedt. God tur.